Goddag. Hvad så flæskevom? Det lugter slemt lem. Ja, det ved vi nu nok godt. Kalder fejlfarvet. Hvad så, mand? Er du klar til operation sædespand? Ja, jeg har fyldt den, og jeg er klar til at kaste den ned. Den er rigtig varm og dejlig, og det smager godt. Pony. Har din klamme sæk? Mig? Ja, dig dit sædsvin. Hvorfor sætter du dig ikke ned og spiser? Okay, hvis du vil med simpelthen også. Jo, det lyder da meget rart. Nu skal du også sætte dig ned lige nu, ellers får du klø af store bamsefar. Ham den tykke. Jubi, nu bliver vi alle gode venner. Ja, det gør vi. Er du homo? Yeah. Så skriv. Ej, hvor er du bare ulækker. Ja, det er jeg til hvert fald. Se, der står en stor fed kamel, og den er grim. Jubi, jeg elsker store kameler. Det gjorde en... Hvor ulækkert.